Velkommen her i vores landsholdsstudie. I dag der har jeg fået besøg af Jonas Hebo Rasmussen, og vi skal kigge nærmere på en af vores store danske profiler frem mod sommerens slutrunde i Rusland. Og ham vi skal kigge på her, jamen, han er altså en spiller, der lige nu er ved at tage Bundesligaen med storm. Thomas Delaney. Jonas Hebo, sæt lige helt kort, bare lige et par ord på Thomas Delaney. Han er det, jeg vil kalde en box-to-box-spiller, en dynamisk spiller, der både kan forsvare angreb og en virkelig vigtig faktor i den måde, det danske landshold spiller på. For lige at få sat lidt skub i det til at starte med, så har jeg planlagt fem helt skarpe spørgsmål til dig, som du kun må svare ja eller nej til. Ja. Og de handler alle sammen om Thomas Delaney. Ja. Så det er inden for den ramme, vi spiller, kan man sige. Thomas Delaney, kommer han til at have over 50 landskampe på CV'et, når han ender karrieren? Ja. Starter Delaney alle gruppekampe ved VM? Den vil jeg gerne uddybe, men det må jeg ikke. Det må du ikke. Det er ja eller nej? Nej. Spiller Delaney i Werder Bremen efter sommer? Nej. Kommer Delaney igen til at score et hat-trick for det danske landshold? Ja. Den glæder jeg mig til at høre mere om, den der. Har Delaney Danmarks flotteste hår? Ja. Det har han. For landsholdet. Hvad med Danmarks? Ja, der er nok noget. Thomas Helming måske, synes jeg også, landsholdet er glad for. Han så sådan enormt flot i den alder. Okay. Perfekt. Nå, men super godt. Thomas Delaney, i hvert fald landsholdets flotteste hår, og det var der også flere fangrupper i øvrigt, i hvert fald FC Københavns, ved jeg, som er enige i. Alright, lad os kaste os ud i det. Der var en, du gerne ville uddybe en lille smule på, Jonas. Det synes jeg bare, vi skal give dig chancen for. Det var nemlig, om Delaney han kommer til at starte alle gruppekampe ved VM. Det siger du, det gør han ikke. Som udgangspunkt bør og gør Thomas Delaney jo starte inde i alle kampe. Men lad os sige, at Danmark rammer alt i de to første kampe. Vi står med 6 point, så er Thomas Delaney en, vi godt kunne tænke os at spare i den tredje kamp. Så det er at tage lidt ja-hatten på og sige, at vi slår både Peru og Australien, og så er Thomas Delaney med sin løbekapacitet, sin dynamik, en af dem, vi godt kunne tænke os at spare i Frankrig-kampen, så han kan være klar til en 8-delsfinal. Og det siger lidt om, i hvert fald, hvordan du tror, vigtigheden er af Thomas Delaney på landsholdet. Ja, det siger også, hvor langt han er kommet, for godt nok sådan fik han egentlig tidligt nok debut i 2013, det er hver nogle år siden, men det er først inden for de sidste 2 års tid, og især under efter Uge Harreide, selvom han også havde en lidt svær start under Uge, har virkelig etableret sig på holdet og en del af den base, der starter ved Kasper Schmeichel, Kær, Kvist, Delaney og Eriksen, i hvert fald i kvalkampene. Lad os lige kigge, inden vi går nærmere på hans landsholdstid, hvad det er, der har ført ham her til, hvor han er i dag. Han startede jo i FC København og startede fra scratch, kan vi godt sige, kom op som ungdomsspiller og tog den lange vej op som anfører videre til Bundesligaen her for et godt års tid siden. Hans karriere, Thomas Delaney, hvis du skulle sådan sætte et par ord på den, Jonas, hvad synes du, han har gjort godt? Altså Delaney var jo for helt tilbage i ungdomsårene, var han jo en af de spillere, man snakker om. Han spillede med dem, der var et år ældre, men da de andre begyndte at vokse, hang Thomas lidt efter, og på landsholdet kom han egentlig sent ind. Jeg tror først, han fik debut på 18, blev så Arla talentpris i 2000, eller som U19-spiller, og fik kæmpet sig op som en af de få i den periode, der kunne tage springet fra FCK's ungdomshold op til førsteholdet, og jo efter at være i lære hos mange store FCK-spillere, måske blev den mest fremtrædende midtbanespiller, der nogensinde har været på deres midtbane, og i hvert fald virkelig har været symbolet på FCK's kæmpe succes inden for de sidste mange år. Hvem synes du, han har lært mest af? Hvem er det, han har stået i lære af i FC København? Ja, men William Kvist er jo i hvert fald deres markerpar, er jo svært at komme udenom. Kan man sige, at William kom afsted til udlandet, mens Thomas stadig var i gang med at etablere sig. Det var som om, at det egentlig tog anførbindet, da Kvist tog til Stuttgart i første gang, at han bare voksede med opgaven. Så han har helt sikkert lært måde med ham, og generelt så er der også rigtig mange af de andre, der selvom de er ældre end Delaney, har lært rigtig meget af ham, for han fik jo faktisk anforbindet en relativt tidlig alder i en stor klub som FCK. Og han havde ligesom spået den her karriere for ham selv, Thomas Delaney, på sådan en meget Thomas-agtig måde, uden at det bliver store armbevægelser og sådan noget, men så havde han sagt, at han, kan jeg huske i sine unge år, så sig selv som anfører i FCK i fremtiden. Men han har altid haft lederskikkelse. Altså han har været, jeg tror, han har været anført på alle ungdomshold i FCK og på unionsholdene tilbage dengang man havde det på KBU, var han også anfører.
Og omkring landsholdet, selvom han kom sent ind på landsholdet, var han en lederskikkelse og en, der jo nærmest altid har spillet på samme måde. Hvis du finder en U15 eller en U17 kamp klip med ham, så spiller han højst sandsynligt på samme måde, som han spiller sin landskamp nu for Werder Bremen. Så det er en type, der er hængt ved og som altid har taget det ansvar, der har ligget foran ham. Vi må se, om vi kan finde nogle af de der gamle kampe i gemmeren. Det kan vi garanteret et eller andet sted. Når Werder Bremen tager han så til, og her lever han jo op til de ting, som du siger, Jonas. Han går direkte ind på holdet. Han har en massiv faktor for det tyske storhold i sit første halve år, laver hat-trick, kommer også helt op og ligger som en af ligaens var det kicker eller der rater ham til at være, jeg tror det var den tredje bedste midtbanespiller i ligaen over det halve år der. Hvor stor en profil er han lige nu? Jamen han er, altså i Werder Bremen er han en stor profil. Der er selvfølgelig et skridt op i Bundesliga, vi snakker også en af de største ligaer, men et skridt han har mulighed for at tage, fordi at han, som du selv siger, er han jo, har han jo valgt sin karriereplan godt. Altså han var i FCK, blev anført der, og så havde han allerede inden han havde skrevet om Werder Bremen, var der jo mange klubber efter ham, så valgte han at tage et halvt år til FCK, hvor han jo har en fantastisk Champions League-periode. Jeg husker målet hjemme mod Klub Brygge, hvor de vinder 4-0, og generelt i alle seks puljekamp spiller han rigtig godt, og kommer så til Werder Bremen, som du er inde på, det første halvår er jo nærmest, det er jo tæt på at være for godt til at være sandt, for selvom han er skadet, begynder han at lave hat-trick for at lave flere mål, og for virkelig sat sig selv i scenen op. På det tidspunkt er Werder Bremen jo i en lille smule problemer nede i bunden, og de rykker nærmest op og spiller om de europæiske pladser, efter han er kommet til, og allerede her i sæson 2 har han ofte haft anførbindet på. Så nu sagde jeg i de fem skarpe, at der er mulighed for, at han ikke er i Werder Bremen efter sommer, og det er jo også med tanke på, at jeg satser på, at han får et rigtig godt VM, men det er heller ikke urealistisk, at han er anfører eller viseanfører i Werder Bremen næste sæson, der mister deres anfører. Han har dog også været ude at sige, at han var nærmest klar, ikke, til at og tage skridtet videre, der har været interesse for ham. Det kan vi lige snakke om lidt senere. Hvor tæt var, nu tænker jeg tilbage på Thomas Delaney's 2017, der var ingen over Eriksen, umiddelbart. Men kan man tale om, at Delaney han måske var den, der var tættest på? Altså jeg tænker på hans klubtid i Werder Bremen, hvor han virkelig får flyttet noget dernede. Men han er også fremragende på landsholdet. Altså hans efterår på landsholdet er outstanding. Ja, helt sikkert. Altså det, der har jo været nogle danske spillere, der jo har haft nogle sæsoner, som nærmest har været, altså også en AC jo, som ikke har fået kæmpe gennembrud på landet nu, men for også scoret i Irland, har jo også kæmpet sig ind på Chelsea-holdet, før det var fast i Gladbach. Vi har en Kasper Schmeichel, der bare siden mesterskabet Leicester holder niveau, men jeg vil godt gå med til, at Delaney er den, der har været tættest på Eriksen i 2017, og selvom der er et stykke op til vores 10'er for de andre, så har Delaney også været en vigtig faktor for hvor godt Eriksen har gjort det på det danske landshold. Han er virkelig flyttet, som man siger. Altså, jeg tror ikke helt, man havde måske ikke set det på samme måde, hvis man havde siddet her for et halvandet år siden, altså så havde han måske ikke kunne forudse, hvor hurtigt det er gået for. Nej, langt fra, fordi at vi, som jeg hurtigt lige var inde på, i starten af Åkes periode, der lignede det jo meget, at vi skulle spille 3-5-2, og det var i hvert fald lagt op til, at det var Pierre Emil Højbjerg og William Kvist, der skulle være de foretrukne inde i midten med Eriksen foran, og i det skifte, Åke Harald lavede med bedst symboliseret ved Polen-kampen, hvor vi smadrede dem ind i parken med den der dynamik og med anden bolde og med erobringer, som vi kommer ind på senere i nogle klip, der har Thomas Delaney egentlig været en af de vigtigste faktorer. Det er også derfor, at han er blevet en af dem, hvor vi nærmest ikke kan se udenom ham, når første kamp starter i Peru, eller mod Peru. Og kigger vi på hans markedsværdi, Thomas Delaney, så er den altså også kun gået én gang, og det er i vejret. Han har rundet det 60-cifrede millionbeløb, i hvert fald hvis man lytter til nogle af de mere troværdige kilder inden for markedsværdi på fodboldspillere, så ligger han altså omkring 120 millioner, så han er en dyr herre efterhånden. Men det afholder ikke forskellige klubber fra at vise interesse for ham. I sommeren 17 var Brighton ude og kigge på ham. Everton har også været det. Nu hører vi Tottenham. Det er jo et skridt over, altså må man sige. Så er vi op i, ja, om ikke på øverste hylde, så i hvert fald næste øverste hylde. Ja, så er vi tæt på, og det giver jo god mening, fordi det er en spiller, der jo ikke valgte at tage det kæmpe skridt først, altså fra FCK til Werder Bremen. Det er det, jeg vil kalde et realistisk skift, også når man har været på det tidspunkt. Nu snakker vi meget om Fischer i Superligaen, der er helt fantastisk, men med det niveau, Delaney havde i Superligaen i sidste tid, det var altså bare to niveauer over, hvad de andre kunne præstere i ligaen, og det var helt outstanding. Nu er han i en situation, hvor at hans næste mål, det skal jo være at spille Champions League igen. Altså for en klub, hvor at
en stor liga, og der er det bedste mulighed er måske i Tyskland, fordi at de ved, hvad han står for. Der har været mange forskellige klubber, der har været i Champions. Vi har set Jannik Vestergaard, AC har været det med Gladbach, Josef Poulsen har været det med Leipzig, så er der mange i de der pladser under Bayern München, der kæmper om. Der kunne jeg godt se Delaney tage skridtet op. Tror ikke så meget på den der Tottenham eksempelvis? Ja, men Premier League, altså, som han også selv jo har været ude i. Hvis jeg skulle vælge en liga af de store, udover Bundesliga, han ville passe i, så var det Premier League. Og du nævner Everton før, jo, der jo nærmest inden han havde spillet sin første kamp for Werder Bremen, var eftersigende klar til at købe ham fri. Så Premier League vil også stå godt til ham, men hans bedste mulighed for at spille Champions League, som jeg håber, han kommer til igen, det vil være Bundesliga, en af de klubber, der ligger laget over Werder Bremen. Så skal han til det, der hedder Dortmund, noget... Frankfurt, der også ligger deroppe. Altså, de to første klubber, der falder mig ind, det er Dortmund og Schalke. Altså, også fordi, at 26 år nu bliver 27 år, men nogle af de klubber, som har været med, Leipzig sat sig meget på at hente unge spillere, det samme gør. Dortmund måske også, men har også brug for erfarne spillere, så Dortmund og Schalke, synes jeg, kunne være en virkelig spændende og en fed hylde, og vi har også tidligere set danske spillere som Niklas Jensen, Ebbe Sander osv. osv. gøre det godt i de klubber. Det kunne være fedt at få ham dertil, selvom vi snakker om, at det at tage skridt op for Werder Bremen er jo i klubstørrelse, ja, lige så store som de her, men lige sportsligt, der er de her to laget eller to år. Ja, især i år, hvor Schalke gør det godt, det er dem, der ligger to år i Bundesligaen, ja, lige nu her, og har jo også måske en af de spillere, som man faktisk har haft historisk set, en af de spillere, som man måske kan sammenligne med Thomas Delaney, nemlig Christian Poulsen, som jo kommer direkte fra FC København. Det kan vi lige kigge lidt på lidt senere. Lad os se, hvad det er, som egentlig har gjort, at der er en masse klubber, som synes, at Thomas, og også en landstræner, som synes, at han er rigtig interessant, fordi han har... Du siger, han er all-round, jo. Du siger, han er box-to-boxer, så han kan jo en masse forskellige ting. Og lad os kigge på noget af det, som han i hvert fald gør godt. Vi har fundet et par eksempler frem her fra Irland-kampen, og Jonas, det vi skal lægge mærke til her, det er egentlig Delaney's defensive arbejde, det er det, vi har fokuset på. Ja, og det er jo, alt i alt var det jo en fantastisk kamp, og faktisk synes jeg, at det er en af de kampe, hvor samarbejdet William Chris Delaney har fungeret allerbedst, og nu kan vi jo se, at vi har bolden, det er, jeg tror, det er Peter Ankersen, vi er på venstre bak, så når den ruller nu, kan vi se, hvordan presset fungerer, at der kommer en her, og prøver at se, at ham overhaler, og kommer op, og så er vi på bold igen. Og man snakker jo tit om spillere, at det gælder om at blive på benene. Og Thomas Delaney er måske faktisk en af dem i Europa, der er bedst til glidende takling, og kommer også på klippet, men kommer forrest og holder spillet langt op på banen. Og lige før var han nede på midten, og det er ikke fordi, at Erik, det er lige præcis det, der har fungeret så godt med Eriksen og Delaney, at de kan ligge og veksle med os både på og uden bolden, at så er Delaney lige pludselig nu den forreste midtbane, fordi han er vores bedste presspiller, og det er jo så det, vi kommer på eksempler her også lige om lidt, når vi kører videre. Men det, jeg så godt kan lide ved Delaney, det er, at han kan nærmest det hele som midtbane, men det, han er allerbedste, det er de her erobringer, at han så har fået lagt sin aflevering og mål på, det kommer vi ind på lige om lidt. Men lad os prøve at køre den her, hvor vi igen har en lidt tvivlsom bold. Og vi skal huske på, at det er et fysisk stærkt hold, vi møder i Irland med Premier League og Championship-spillere. Bryder bolden op her, deres stærkeste mand med McLean, og så kører vi bare afsted op på Nikolajsen, og så ser ham kommer med i feltet med det samme. Så han er en, når den første er i Europa, så er det ikke noget med at hvile på laverbærene, så er det bare afsted. Og det er jo så også derfor, han i sin sidste tid i FCK også starten af Werder Bremen, og også for landsholdet har fået lavet nogle relativt vigtige mål, må man sige. Og jeg kan også godt lide hans forudseenhed på det. Altså man kan tydeligt se, at han er opmærksom på, hvor bolden kommer hen, og så kommer han i presset, der supplerer ham og Jensen med hinanden. I de her positioner er han det perfekte eksempel på både at være klog og aggressiv, fordi at det handler om at læse spillet, men det handler også om at komme ind og bryde den, og her har man clean ryggen til, og alligevel kommer han ind. Nu er det også i de røde her, kommer ned i restforsvaret, får vippet den tilbage til Bjelland og Simon Kjær. Der er kun gået 3 minutter, 52 sekunder. Der skal han ligge det der leje med ham og William Kvist, også der. De bliver vigtige, hvis det er de to, der starter ind mod Peru, hvor vi formentlig kommer til at have bolden mest. At selvom vi gerne vil have Thomas rundt på store dele af banen, skal han også ligge og feje af for deres 10'ere dygtige offensive spillere. Og så får vi dejlig ro ved Bjelland og Simon Kjær i den her situation, hvor han kommer ned på den rigtige side. Så i den henseende er der ingen danske spillere, der er på hans niveau, og der er ikke mange i Europa, der er over ham i erobringsspillet. Nej, og kigger man også på hans stats, så er det er de samme ting, det bringer frem, hvis man går ind og kigger i hans analyseredskaberne på ham. Altså, han er enormt dygtig bolderober, og sammen med Eriksen virkelig dygtig til at lægge presset på modstanderens bane. Og så som du er inde på i forhold til, hvor meget han løber, altså du nævner allroundspiller, og man kan kalde det meget box-to-box-spiller, det kommer ind på, når vi ser målene, men det handler også om, hvordan du løber dem, og alle Thomas Delaney's løb, det er jo sprint, det er højintense løb, der gør, at han kommer forrest, og han får læst situationer, så Danmark har fået bolden på fødderne igen.
Vi skal kigge på en af hans andre kvaliteter, som han jo, må man sige, især sprudlede med i 2017, både for klub og for landshold. For uden at være en bolderobrer, jamen, så blev han også lige pludselig en meget, meget kampafgørende faktor, direkte kampafgørende faktor i flere opgør, blandt andet på udebane mod Armenien, som er det, vi har taget fat i her, og det var også den kamp, hvor Delaney, han bliver den første til at lave et hat-trick i en gældende kamp siden, jeg tror, det er i begyndelsen af nullerne, eller sådan noget, 15 år eller noget. Ja, det var voldsomt, altså også fordi, at det er jo det, der er med Thomas Lind, det er jo noget af det, han virkelig lagt på spillet, fordi det vi så før, det har han altid kunnet. Altså, det har han kunnet, siden han var i FCK, og jeg også i sine unge år i FCK. Men målene, det var jo noget, han lagde på i den sidste tid i FCK, og han så tog det mere til Werder Bremen. Og så nu her i slutningen af kvalifikationen, som vi ser her mod Armenien, har lagt fået det på. Det er jo helt fantastisk, fordi fire mål for landsholdet, når du laver tre i én kamp, det er jo ikke specielt meget. Men, at de kommer nu, det gør jo, at det ikke kan være bedre, fordi så er det forhåbentlig noget, han kan tage med. Og når vi ser målene, så er det jo klassiske Delaney-mål, og nogen, vi har set før. Den første her, hvor igen Eriksen er gået ned i banen, og så er det Thomas Delaney, der kommer med i feltet og hjælper Nicolai Jørgensen, og så er der ikke nogen tvivl. Når han får den på hovedet, så har vi set masser af gange for både Werder Bremen og også for FCK selvfølgelig, at dem hætter han ind. Og det er box-to-box. Altså, det er jo nemlig box-to-box. Og det er det, der er så vigtigt, når vi har Christian Eriksen, der jo by far og uden tvivl er vores bedste fodboldspiller på bolden. Mm. Han skal ned i nogle rum nogle gange og have den, og så er det virkelig vigtigt, at vores angriber, Nicolai Jørgensen, Cornelius Bendt, og hvem skal være, får noget støtte, for måske er Pione Sisto jo ikke den, der skal ind i feltet og hjælpe til at hætte den ind på bagerste stolpe, og så er det bare rigtig vigtigt, at Delaney kommer med. Og det er jo tydeligt igen her, nu kan vi se, at Lasse Schøne er kommet ind, står side om side med William Kvist. Og så er det jo lidt den nye Delaney, der som nu nævnte jeg, Klub Brygge-målet, som jo var måske det bedste mål i Champions League. Men det her er jo et fantastisk spark for stående, og så vrist over i lange hjørne fra, ja, hvad er det, 20-25 meter. Mm. Og det er jo noget, han har lagt på, og ja, der er jo ikke nogen af os danskere, der vil klage, hvis vi får et langtur. Det kan godt være, det er det, der er brug for med ham og Eriksen mod Peru og Australien, for eksempel. Og siger jo alt om, hvad for en selvopfattelse han også har på det her tidspunkt. Ja, selvtillid. Altså, han tør det her, ikke? Han er ikke bange for at klappe på kassen, altså. Nej, men det er jo, altså her, der er det måske hans kamp nummer 20 for landsholdet. Mm. Altså, det er 5-6 kampe siden, og han spiller jo som om, at han lige så godt kunne anføre bindet på, som Simon Kjær, eller hvem det skulle være. Og han er jo en af lederne. Vi har Simon Kjær, som er overlederen med anførbindet på. Så er der Schmeichel, så er der Eriksen, så er der Delaney. Han er med helt deroppe. Ja, han er upåvirket, og han har sat sig selv i den der position i hierarkiet. Det er ikke noget, der... Det er ikke noget, der er blevet givet til ham på grund af anciennitet. Altså, nej, og det er jo noget, man gør via kvaliteter, både på og uden for banen, og han har dem uden for banen, og det her klip, vi har vist, det er jo de bedste eksempler på, han også har dem på banen, og nu får vi det sidste klip her. Prøv lige at tælle, hvor mange grøder der er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nærmest, og så er de en ude for feltet. Vi har kun Bjelland inde med målet, Nicolai Jørgensen på bagerst, og så er det, skal de 6-7 røde ind i midten tage sig af Delaney og Simon Kjær, men jeg ved godt, den står 3-1, og vi ikke behøver et mål, men der kommer han alligevel bare øverst på den, og så hætter i lange hjørner, og så hat-tricket. Ja. To på et år, et for Werder Bremen, og et for landsholdet, og jeg håber, at en kvalifikationskamp, eller forhåbentlig til VM, men en kvalifikationskamp, at vi godt kan få se noget lignende, hvor han dukker op og laver nogle hovedstødsmål. Du siger, at det kommer igen, det der hat-tricket, så det glæder vi os bare til. Jamen, han er jo bare blevet sådan en type, hvor det ikke er urealistisk lige pludselig, fordi at han dukker op i feltet for landsholdet, i og med, at han har den rolle, han har som box-to-box-spiller, og tit og ofte bliver han det, vi kalder anden angriberen, fordi at han er ham, der skal hænge på det andet løb i spillet end vores nier. Jeg kan også huske, han jo i forbindelse med det her med at bare gå ind og tage takstokken og være en del af en leder på holdet, jamen så har han jo også sagt, at lige præcis under tiden i Ariel Jacobs, under Ariel Jacobs tiden i FC København, er han jo også ude at sige, har været det efterfølgende, at det var der, at der ligesom skete noget med ham mentalt. Altså en ting er, at han altid har været det på banen, men hvor han måske nogle gange har været lidt en gøjler udenfor og lavet en masse sjov med de andre spillere og sådan noget. At der var Ariel Jacobs inde og sige til ham, prøv nu at høre her, hvis de skal tage dig, en ting er, at de tager dig seriøst inde på banen, hvis du også vil være en leder, skal du også være det udenfor. Og det må og så jeg kræver sige. Det jo simpelthen, ja. At man også har en gang imellem lige nogle andre tørre vinduesviskerne ind i appelsinjuice. Men det er jo tit, det er jo en svær balancegang, den du er inde på, i forhold til, at når du kommer op for ungdomsholdet, du er ham, der bærer bolde og kejler, og selv da du får anførbindet, er du måske en af de 5-6 yngste i truppen, men der handler det jo om, at du stadig viser en ydmyghed, men du også viser udad til truppen, at det er mig, der anfører, det er mig, der er bindeledet til træneren, og allerede nu, som i Werder Bremen, han jo haft anførbindet på flere gange, og der er jo ikke nogen af os danskere, der ville være nervøse, hvis han skulle bære anførbindet i en landskamp for os, selvom at det ville betyde, at der var nogle andre, der var væk, vi helst ikke vil have
ikke er væk, men hvis han bare indforbindet ville være, stol tryk på, at han kunne føre os videre. Ja, han spiller også hver gang nede i Werder Bremen, altså, så ellers med Mille, der er karantæne og sådan noget. Og vi skal lige kigge på den sidste ting her også, for det ene ting er jo, nu har vi kigget på noget af det, som han gør rigtig godt, jo, og det skal vi også her, men hvor han kommer ind i boksen, han er en bryder på midten af banen, og her, der skal vi se lidt på den sidste. Ja, eller altså, en af der de er to forskellige klip og to forskellige afledningsvarianter, hvor at det Thomas Delaney måske er det, han skal blive endnu bedre til, det er at tage temperaturen på kampen, være ham, der styrer tempoet i kampen. Mm. Fordi at det, vi husker i FCK, det er jo, at han er virkelig dygtig til lange afleveringer. Men her, der ser vi jo, at Eriksen og Lasse Schøne mod Chile, hvor at, Lasse Schøne og Delaney jo spiller sammen på midten, som jo var rigtig spændende også i forhold til, at de ikke har spillet så meget sammen, hvor vi jo alle kender, hvor godt samarbejde Kvist og Delaney har. Men hvor Schøne er jo ham, der kan tage temperaturen på kampen, ligge de lange aflæng, hvor Delaney får lov at gå lidt ud i siden og skabe nogle rum, og det ser vi bedst her, hvor at, vi har Baxe langt fremme, Jonas Knudsen, vi har Cornelius med, og så en fin lille dybdebold ned, der skaber godt rum. Og så den her gang, der er det faktisk Lasse Schøne, der kommer med i feltet, og der viser Delaney så, at han bliver tilbage. Og så her kommer der en, vi har set masser af gange. Han har et dygtigt og et flot venstreben, der altid kan ligge halvliggende. Her er det Risa Duomisi, der kommer ned dybt, og dem kan han ligge både modsat over til højre bak til Dalsgaard, lidt eller det, vi har ofte set Bjelland gøre, for eksempel. Mm. Det kan Delaney også gøre, og så ned dybt her til vores hurtige bak. Så det er noget, han skal blive ved med at bygge videre på, men som jo er endnu et kendetegn til, at han bare er en allrounder, der kan lidt af det meste. Og så det, der er det gode ved Thomas Delaney, det er, at når dem, der kan meget af det meste, de har ikke altid spidskompetencer. Han har en spidskompetence ved erobringen, ved sit tempoløb og med at komme med i feltet, og så han kan lægge det her på og stadig være det, man kalder langt over middel. Det er rigtig stærkt. Minder han om en spiller, vi har set før i landsholdstrøjen? Eller er der nogen, der sådan... Hvor der kan trækkes nogle klare paralleller. Nu det er jo noget af et selskab at smide ham op i med 25 kampe kun for landsholdet. Men du var inde på Christian Poulsen før, der jo i starten af sin karriere også var en meget box-to-box-spiller. Jeg synes, han er lidt derovre, en ung Christian Poulsen. Ja, nemlig en ung Christian Poulsen. Jeg husker, eller de fleste af os husker jo Christian Poulsen, som måske ham, der gik ned og byggede op i hvert fald den sidste tid under Morten Olsen. Mm. Men jo også som var i kæmpe klubber, og hvis Thomas Delaney kan nå noget af det. Og det er jo det, jeg tror, han kan ved at komme op og spille Champions League som Christian Poulsen, men en god blanding af ham og også Thomas Gravesen, som var den der dynamiske spiller, der kom mere felt til felt, og som også kunne de der halvliggende bredspark med til begge sider. Så det er et fornemt selskab, men det er et med i fremtiden, han kan kæmpe sig op i, uden måske at nå Juventus, Liverpool og Real Madrid, som de to andre gjorde, men der er der mulighed for, at han i hvert fald kan nå en stor klub i hvert fald Tyskland, tror jeg på. Hvor meget er han... Hvor meget er han, kan man sige, pulsen på landsholdet? Fordi jeg tror, at selve hovedet, eller hvad man skal sige, hjernen, når de er inde på banen, det sidder mange steder, men det sidder i hvert fald hos Eriksen. Ja. Det er ham, der kommer med alle de kreative tanker. Pion Sisto og så videre, de gør det også, det er ikke det, men ja. Han er jo, det kan man ikke... Det er der ikke nogen tvivl om. Nej, præcis. Men hvad er Delaney så? Jamen jeg synes, det er et meget godt udtryk at bruge landsholdets hjerte, fordi at der er jo ikke nogen tvivl om, og det ved jeg selv fra de gange, jeg har spillet med og mod ham gennem karrieren, at han er meget informativ, og han er god til at kommunikere. Det er jo også derfor, han selvfølgelig har været anført. Men dem har vi typer af, som Bjelland, der snakker meget, Simon Kjær og Kasper Schmeichel, der snakker meget, hvor som du siger, Christian Eriksen snakker jo selvfølgelig også meget, det gør de altså, men han viser det måske mere med fødderne, og hvor er Thomas Delaney, han er ham, der viser det i sine aktioner, bedst eksponeret i dem, vi så klippene, hvor han kommer op i Europa. Altså han viser, når vi virkelig skal gå ind og gå til den, han tager de hårde hovedstødstøller, han tager der, hvor det gør ondt. Og hjertet, det er jo det, der banker, og der er ham, han er ham, der kommer rundt på hele banen og sørger for, at hvert græsstrå nærmest bliver rørt. Er der nogen tvivl om, der kan ikke sås nogen tvivl om, han kommer med til VM, kan der det? Altså hvis vi siger, at han er fri af skader. Der er fri for skader, så er han blandt de 5-6 sikreste kort i Åkes trup. Mm. Og jeg har nævnt det et par gange også i tidligere udsendelse. Vi har en base, der hedder Kasper Schmeichel, vores midterforsvar, og så op til Eriksen, og der er Delaney i en central del af den base, som den ene af de to centrale midt bag Christian Eriksen. Hvem er hans nærmeste konkurrent til en startplads, hvis vi siger, okay, han kommer med til VM? Den vil jeg gerne være med på. Hvem er så hans nærmeste konkurrent?
Ja, men det er jo det, jeg synes jo, at Tom Stenge har taget et skridt, der gør, at der er et stykke ned, fordi at det ham, jeg synes, der er tættest på William Kvist og Delaney, så hvis vi kigger på startopstillingen mod de vigtige Irland-kampe, der var det Lasse Schøne, og han minder bare, eller han spiller mere William Kvist-rollen som sekserpositionen, så af dem, der har været med, der har det været Lukas Lea, der har det været Mike Jensen til fremtiden, har vi nævnt med et par gange en Pierre Emil Højbjerg, måske Mathias Jensen, de typer, vi har rendt rundt i Superligaen og på en af to landsholdet. Men jeg vil så også sige, at det Tom Stenge først præsterede i Superligaen og taget videre, det gør, at der er altså et skridt ned, hvis vi skal erstatte ham en til en. Så det kan godt være, at hvis han ikke er med i en kamp, at vi skal ud og spille en anden form for rolle på den 8. position. Hvor vigtig bliver han til VM? Nu er vi ved at nærme os, der er jo kun lidt over en måned til, faktisk. Hvor vigtig bliver han, når vi trækker støvlerne på ned i Rusland? Jamen, han bliver virkelig vigtig. Det er jo svært at sætte tal på, men både i de, lad os sige, de to vigtige, eller to første kampe jo som udgangspunkt er de vigtigste, for der kan vi smide os selv videre. Der i Peru, der bliver det rigtig vigtigt, at vi får Eriksen meget på bolden, og at Delaney kommer op foran ham og kommer med i feltet, så vi har den der anden angreb, og i Australien, så kunne vi formode, bliver en mere fysisk kamp, og der gælder det om, at han kommer til at tage slagsmålene og til at tage duellerne, og oven i det får ro i kroppen til, at han kan være med til at spille de afleveringer, vi så før, både flade og høje, så han bliver en virkelig vigtig spiller for det danske landshold. For en gang skyld, synes jeg her i vores For Danmark udsendelse, at vi lige skal hoppe om på den anden side af, ikke nødvendigvis VM, men på den anden side af William Kvist, han på et tidspunkt slutter sin karriere. Han er jo lige under 10 år ældre end Thomas Delaney, og derfor må man jo sådan tænke, at inden for de fysiske rammer, så er det nok Thomas Delaney af de to, der er længst tid på landsholdet. Når William han slutter på et tidspunkt, så bliver efter VM eller efter næste slutrunde, eller hvornår det bliver, så er der en eller anden, der skal ind og findes som makker til Delaney i sekserrollen. Vi har listet et par af mulighederne på en grafik her. Der kan sagtens være flere. Nu har vi taget de, som har været meget omkring eller landsholdet, både nu og før. Men der er også jo en, som du sagde, en Christian Nørgaard måske, en Mathias Jensen, en Philip Billing. Altså, der findes rigtig mange på den her position. Så der er mange, man kunne have på her. Nu har vi taget fem. Men hvem ser du som Delanys næste makker, når William han på et tidspunkt siger stop? Ja, altså her ser vi jo også forståeligt nok fem, der har fået debut for landsholdet, og i hvert fald de tre øverste har været en virkelig vigtig del på hver deres måde af truppen op til VM-kvalifikationen, hvor Daniel Vass og Pierre Emil måske er tidligere, vi har set dem på landsholdet, og så som du siger, har vi jo en Christian Nørgaard, der leverer på et højt niveau i Brøndby, og en Mathias Jensen og Billing, der gør det samme for deres klubber, og samtidig for vores spændende U21 landshold. Men hvis det er jo også det, der er ved William Kvist. Han er selvfølgelig ikke med i 22 i Katar, når formentlig ikke med alderen. EM20 er ikke urealistisk, så på selve sekserpositionen, der ser jeg Lasse Schøne som favoritten. Han er jo så også lidt ældre end de andre her, men jeg synes, at mod Chile i Aalborg, at der var et samarbejde mellem Schøne og Delaney, der fungerede rigtig godt. Og så til fremtiden, må man så også sige, at Mike Jensen, Lukas Lea og Daniel Vass, der også nærmer sig de 30 år for hård konkurrence af Lukas Lea og Pierre Emil, og så de unge gutter, vi nævnte før. Så jeg vil sige, det er en plads, der når William takker af, og i forhold til, hvor meget Lasse Schøne kan presse sig på allerede nu til William Kvist plads, at de to har en alder, der gør, at når de to er færdige, så er der virkelig en åben plads til at accelerere for de typer. Og der er både Lukas Lea, der spiller fast på selve positionen i Bordeaux i Ligue 1, hvor at Mike Jensen spiller den måske lidt mere offensivt i Rosenborg, og det samme gør Mathias Jensen i Nordsjælland, hvor for eksempel en Christian Nørgaard og Pierre Emil Højbjerg ligger måske lidt mere til den position, og at Delaney og Pierre Emil Højbjerg kan sagtens se finde ind i et samarbejde, hvor de skiftes til at være den dynamiske og være ham, der dækker sekserpositionen, som vi for eksempel så Delaney gør i klippet mod Polen. Hvor meget så du, kan du blive tale om en eller anden overgangsperiode, altså efter William, fordi som du siger, så Schøne er jo også oppe i åren. Han er lille smule, han er et par år yngre end William dog, Vass også deroppe af og sådan noget, inden at man finder den der permanente løsning. For William har jo været en permanent løsning. Ja, det må man sige. Han har jo siddet solidt på pladsen, nærmest siden Christian Poulsen takket af, og
Og det der, jeg vil sige, hvis man skal kalde det, jeg kan næsten ikke tillade mig at kalde den overgang, fordi at Lasse Schøne har været så lang tid med landsholdet, men bare dengang han var en offensiv spiller, stod han i skyggen af Christian Eriksen, og efter han er blevet mere defensiv på Ajax, har han stået i skyggen af den måde, vi spiller på i forhold til William Kvist, fordi det niveau, Lasse Schøne og William Kvist har haft for deres respektive klubhold i Champions League og Europa League og i ligaen inden for de sidste 3-4 år, det har jo været højt. Så det har jo været også i forhold til, hvad Åke og Morten Olsen har ville have på det daværende tidspunkt. Så hvis Lasse Schøne kan være ham, der åbner pladsen op videre, så vil jeg stole trygt på det. Og så er det jo op til nogle af de yngre drenge at tage over, som siger, at når du har en Simon Kjær bager, der spiller i mange år endnu. Du har en Bjelland, der også kan. Du har nogle Sanka i Vestergaard, AC, hvem det nu skal være. Så at du kommer ind på en midtbane med Eriksen og Delaney, så behøver man ikke være så nervøs for, hvordan fremtiden ser ud på den midtbane. Lige nu, lad os bare lege en situation, så, hvor at vi er et år, to, tre, hvem ved, frem i tiden. Åke Hareide er stadig dansk landstræner. Han skal sætte en mand ind, efter William Kvist har sagt stop. Hvem sætter han ind? Lasse Schøne. Spændende. Ja. Og det er stadig Delaney, der ligger på 8'eren på det tidspunkt. Ja, det er jeg ret overbevist om. Altså, der kan jo ske alt i fodbold, men en alder på 26 år bliver 27 efter VM starter, og som jeg ser det stadig en karriere, der går opad, så vil jeg godt våge den påstand og sige, at de næste 3-4-5 år, der bliver han rigtig svær at slå af det danske landshold. Ja, det er jo også, det er vel nærmest nu, altså som fodboldspiller, ikke her fra de der 27-28 år og så frem til start 30'erne, at du har. Ja, altså, udgangspunkt i hvert fald. Som udgangspunkt, ja, og så kan man sige, at Thomas Lene er jo en, der jo har peaked Superligaen, før han burde. Altså, han var jo virkelig dominerende i så ung en alder, og så bare det skridt, han har taget. Og nærmest, man kan godt tillade sig at kalde det nemt at gå ind og være en profil på Werder Bremens hold, og når han kan gå videre med det. Altså, i år har han spillet 29 kampe, tror jeg det er, ud af 32, og så har der været en lille skade af en karantæne. Det vidner om, at du er en af de første på holdkortet, det kommer han også til at være for landsholdet. Med det, Jonas, så tror jeg, vi siger tak for i dag. Vi er tilbage igen i næste uge. Der har vi taget et lille skift. Der er nemlig Francis, der sidder i stolen ved siden af mig. Og der skal vi, kan jeg godt allerede afsløre nu, medmindre at der skulle ske et eller andet helt vanvittigt, tale om vores tier, Christian Eriksen. Det bliver Eriksen tid, kan jeg mærke. Forståeligt. Tak fordi du er med derude. Tak fordi du vil være med, Jonas. Selv tak. På gensyn.